Så konkurrencen skudt i gang. I skal skrive en god sang. Måske siger det Chubang, måske tager det ugen lang. Så svært at få oplært, men intet er forkert. Og den bedste klasse vinder en Clemens-koncert. Der skal være styr på showflow og det sproglige, men allervigtigst er det, om du har noget at sige. For en live-oplevelse er mærkelig nærdød. Hvis det der bliver sagt, det kan mærkes i hjertet. Hvad nu hvis jeg er bange for at optræde? For kold sved og klappen går ned langt før omkvæd. Lil homie chill, for du får stresset det spil. Den slags er vi professionelle til. Hvis I skriver noget, de kan imponere jeres lærer med, så de kan lære det ned på deres lærerværelse. Det kan være om alt fra skolemæg til superhelt og stor forelskelse. Det er jo jeg selv, der står for emnerne. Hvad med verbalboksning mod mobning og sådan nogle ting? Bare du sætter ord på din holdning, er det topling. Og når du vinder, skamlen vælter vippen ned af stolen. Når jeg spiller jeres nummer for hele skolen. Hele skolen? Du lægger ører til så meget i fanet, der er bolig. Men nu er det din tur. Har du noget at sige? Vil man høre, skal der mere til en råb og skrig? Hvad tænker du på? Har du noget at sige? I kan snakke om det I vil, I er unge og fri. Bare det kommer fra hjertet. Har du noget at sige? Uanset om du er en homie eller artig skolepige. Jo, nu er det din tur. Har du noget